Her har vi Jan. Det er sidste dag på Velotur Stelvio Day. Vi er kørt op på den anden side af Stelvio. Bormio. Efter et par dage, hvor vi har kørt Stelvio og Morterolo og Gavia, står vi nu heroppe og nyder udsigten, inden vi skal hjem. Det vi ser her, det er simpelthen en view ned over Bormio. Og dalen, som går op mod Passo Gavia og videre rundt her op mod Livigno. Vi vil så fortsætte vores tur et lille stykke ned, og så derefter vil vi køre op mod Livigno og tilbage til Bormio. Så vil årets Stelvio Day være færdig for denne gang. Og så håber vi, at alle er glade og har haft en god tur. Jeg skal lige høre med Jan, hvad han siger til det. Selvom han har haft lidt besværligheder med noget feber og nogle andre ting, så har han garanteret et eller andet, han kan sige om det her sådan arrangement. Perfekt arrangement. Godt arrangeret, godt klima, godt miljø. Gode kollegaer. Skide godt. Tak skal du have. Det var så Christian Visby fra Velotours på den nærliggende top over Bormio. Tak for denne gang.